Hvad så? I dag har vi ganget med her i bilen. Vi har Jalle heromme bagved, og så har vi Kalleboy her. Så ved siden af, vi skal skulle lige lave sådan en lille music challenge. Mm. Så jeg synes bare, vi skal fyre op i noget musik, og så lad os da bare komme i gang. Okay. Det er nemt nok. Ja, ja. Prøv at tænke dig selv. Jeg er ASAP, og den tager mig. Åh, lad os bare tænke dig. In the cabin, cold sprouts, nigga. Set, gone for where we at, nigga, in Paris. Hey, say Kalle lige endnu. Oh, fuck. I shame the viewer. Så står der edit, jo. Ja. 101. Ja, det er... Ja. Skal vi bare færdig, når vi ved det? Jeg skal høre med en af en, Kalle. Ved man den med? Eller skulle være cute? Jeg ved det ikke. Jeg ved godt, hvad for en sang der, men jeg ved ikke, hvad den hedder. Jeg vil gerne sige... Hvad pister du på? Jeg vil gerne sige, det er Fashion Killer. A$AP Rocky. Nå, ikke A$AP Rocky for helvede. How pistol go? How pistol go? I said, how pistol go? How pistol go? Oh, oh, oh. Hey. We are Fashion Killer. Fashion Killer. And I'm a trick. Beep. I said, how pistol go? Hey. Hey. How pistol go? Oh. Rolling, hey. Swagging to the max. Oh, fashion killer. Yeah. Okay, næste sang. Selvfølgelig var det Ace. Februar album. Ej, hvad dem. Vi er enige om, det er det Drake, jo? Jo. Hvad er det ikke, det hedder? Det er i hvert fald ikke One Dance. Hvad fuck er det for en? Det er et nye album, det er ikke for jeg kan ikke huske, hvad fucken er. Nej, jeg ved det heller ikke. Så er det jo ingen point her. Nej. Det er passion fruit. Fuck, det er ikke det. Passion fruit. Passion fruit. Sådan her inden, man. Hvad fuck? Få det sige ud af igen. Det er også sådan noget Albert Dyrlund. Emoji. Ulla. Okay, det er faktisk ikke en eneste. Fanden er det. Den er forholdsvis ny. Forholdsvis ny. Okay. Jeg skulle til at sige Ice Kid, kammerkammerater, eller ikke? Bro, det er rigtigt. Er det rigtigt? Kom med, kom med, kom med. Er du dum eller hvad? Kom med. Så vi fyrede Kalleboy om bagi, og så er Jallefyren kommet op på forsæt. Så nu er det sgu Kalle, der lige skal fyre noget musik. Nu er jeg klar til at fyre noget på de der boombas. 21 Savage. Bange klar. Det er sådan, man har fået tæsk. Den her er begge to rigtige. Det kører som klatten. Nu tager vi næste. Er I klar, boys? Ja. Oh my god. Astro, fuck it. Stop, don't try to be God. Travis. Er det der, hvor Drake kom i stand? Psycho mode. Ja, yeah, så er det psycho mode. Åh, oh, altså, hey. Du kom, hey. Drake. Jeg tror, det kommer. Så. I tried to show. Jeg ved, at du pick your own. Jeg ved, at du flænger. 2-2. 2-2, det er tæt. Er du klar, boys? Ja, kom. Oh, praise the Lord, it's a rookie. Jeg har inden at sige dig. Hey. Mamma! Er I klar den sidste? Prikken og ud. Sissi. Kodak. Yes, nu er vi nået til 8-3. God gang med at bruge lysten rocker bag. Maja, jeg skal gætte. Vi er klar på det. Den første er, den er sådan lidt gammel. Du ser, jeg har hørt mænd og Moody, hun spiller radio. Det er himmelhunden. Jeg kan huske, at de spiller for meget på et tidspunkt. Slukker livets flamme. Vi har jo hver vores smag. Jeg kører lidt den unge stil her.
Er det Tyler? Det ved jeg fandme ikke. Jeg kan godt give jer, jeg kan give jer et lille hint, så kan jeg spille lidt med. Ja, meget gerne. Okay, han er død. Lille Peep. Ja, men hvad hedder sang? Det ved jeg sgu ikke. Kan I gætte det? Nej, jeg kan sgu ikke. Nej. Okay, det er Save That Shit. Åh. Den her, den kan ikke godt. Der skal ikke spille særlig meget den her. Okay, okay. Jeg vil bare have... Det er, jeg skal høre dig! Ja, Billy Bayer. Jeg kunne godt tænke mig, bare have Billy Bayer, hvad vil du af? Så det er bare gennem nede bag min sofa. Det har vi også hørt meget af. Oh, jeg ved godt, hvad det er. Jeg har faktisk et spud nu. Jeg gætter ikke. Jeg gætter ikke endnu, men jeg ved godt, hvad det er. Det ved jeg sgu ikke, om I gør. Hør lige på noget igen. Oh, skud mig Q, man of the year. Man of the year, ja, ja. When we go to the park after dark and smoke that tumbleweed, hey, as the marijuana burn, we can take our turn singing them dirty rap songs. Stop and hit the park like TJ Chong. It's a tip from here to Hong Kong. Hong Kong. So. Okay. Get fucking normal. Let's go. Let's go.